Når kramen, den skal så, den er løftet, det der, de skal bruge op på taget. Det var da helt vildt, mand. Firmaet hedder Kajtbyg, altså K-Y-E-D-B-Y-G, Kajtbyg. Nu er den snart nede, hvor den skal være. Det der. Hold op. Ham der, der står til venstre, der står en med en hvid hjelm, og så står der sådan en til venstre for ham. Og det er måske ham, der styrer det hele med hans fjernbetjening, han har på sin mave. Så nu kom den ned. Nu er den blevet løftet ud fra vejen af og så ned på stilladset. Hvor de skal bruge deres... Ja, han går der med den røde kasse på maven, kan jeg se. Han har sådan nogle grønne... lige over hans fødder. Fra anklen og lidt op på benene, der er sådan nogle grønne... noget grønt stof eller gummi. En eller anden art. Så, nu har han sluppet det der. Vi går lige over og...